Ledercoaching for mig, det er især to ting. Det er det fagfaglige ind i ledelsesfaget, og så er det sådan det mere private og personlige i forhold til sådan min ledergerning, og hvordan jeg sådan kan blive mere reflekteret, og jeg kan blive mere rolig, og jeg kan blive mere velovervejet i de tiltag, som jeg skal lave, og i de valg, som jeg skal træffe, både i forhold til mit arbejde og også i forhold til mit privatliv,